Das zahle ich noch. Wie fertig? Hey, was ist Squad? I dag, der skal I være med til at bestemme mit liv. Eller det vil sige, I skal sådan cirka bestemme 0,05% af det. Jeg bestemmer lidt, hvad I skal bestemme. Så I bestemmer faktisk overhovedet ikke mit liv. Men det er det, serien hedder, og I tænker, Tobias, what, du er bagud med den. Jeg ved det godt. Ja, jeg ved det godt. Jeg troede heller ikke, man lavede det mere, men så er der nogen, der lavede ting. Så kan jeg sgu også godt lave det. Men hvis I ikke følger mig Instagram endnu, så kan I lige gøre noget gøre det. Det kan være, at jeg laver det igen i fremtiden. Men i hvert fald, så kommer dilemmaerne til at stå ind på min Instagram, som I skal være med til at bestemme, hvor du tager dig meget til håret, Tobias. Jeg ved det godt, men fordi jeg lige var i bad, og jeg lige står op, så jeg er sådan lidt forvirret. Men vi skal i gang med dagen. Og husk, I kan faktisk få rabatter ind igen. Wow, I kan få rabatter igen på Junkyard med rabatkoden Tobias 15 ved at købe over 500 kroner. Okay, vi skal i gang, og I skal bestemme min dag, eller noget af den i hvert fald. Det første dilemma er, om jeg skal... Jeg lige stå op, som sagt. Skal jeg spise noget lækker gang havregryn? Eller om jeg skal spise en halv spist ulækre chips? Linsechips, like what the f***? Det er op til jer. Jeg spørger på min Instagram. Hey squat! Hvorfor zoomer den så langt ind? I dag, der skal bestemme mit liv. Vi starter ud. Skal jeg spise en... Hello there. Skal jeg spise en sund gang havregryn? Eller sådan nogle klamme, sunde linsechips til morgenmad? Får jeg det ulækkert? Men step. I dag, der skal bestemme mit liv. Vi starter ud. Skal jeg spise en... Hello there. Skal jeg spise en sund gang havregryn? Eller sådan nogle klamme, sunde linsechips til morgenmad? Får jeg det ulækkert? Men step. Hvad satan? Ej, det er fucking... MOR! Flertallet siger, normal havregryn, så det bliver normal havregryn. Juppie! Jeg har lige flippet ned af havregryn der. Okay, er det som noget pap, det her jo? Godt sagt, Tobias. Som sagt, skal jeg sætte håret, eller skal jeg bare tage en skat på? Det er det næste, det er det næste. Hvad svarer folk? Det kan de ikke se, fordi det er væk. Say what? Flertallet siger, at jeg skal tage kasket på, så vi skal tage kasket på. Hi. Vi fandt sgu lige en dartskive, og det her det bliver sygt psykopat crazy. Det tager lige om. Vi fandt lige... Det var overhovedet ikke meningen, det der. Holy shit. Holy shit. Okay, jeg keder det. Okay, grib. Okay, tag lige op. Okay, vi fandt sgu lige en dartskive. Du er meget bange lige nu. Og næste dilemma, det er, om jeg skal stille mig sådan her og lade Morten skyde, eller om jeg skal lade være, så har jeg også min hånd i Morten. Jeg har spurgt Instagram, og jeg ved ikke, hvad de har svaret endnu, men jeg håber, I er søde, fordi det her, det bliver alt for, det er lidt for crazy til mig, det her, synes jeg. Men prøv at se. Whoopty! Jo. Crazy det her. Skal jeg stille mig sådan her, og så lade Morten skyde? What? Fuck, er stemt, vi ikke skal. Pish. Skal vi gøre det alligevel? Meget men så har de ikke bestemt min dag. Nej, det er slut. Men så kører man så langt for at finde en dartskive. Og hvad sker der så, når man endelig prøver at være lidt risky med sit life? Ja, så sker der det, at I er nogle pussies. Og så stemmer, at vi skal lade være. Hvad er det for noget? Jeg er decideret skuffet. Den har jeg ikke set komme, men altså før nok, så blev videoen lidt mindre interessant. Det er jeg ked af. Nu får jeg sikkert psykopat meget hate på den, men ja, det var ikke min skyld. Jeg er skuffet, men alligevel. Hvis han har ramt min hånd, så er jeg været død. Det havde jeg ikke, men det er min hånd. Eller min finger. Se med. Gud hjælp mig, om man så ikke sætter sig ud af bilen, og så er der jo pludselig flere, der siger, at man skal gøre det. Men vi skal nå noget, så vi kan ikke gøre det nu. Nu har vi kørt jo. Det er både heldigt og lidt nederen på samme tid. Altså heldigt for mig, men lidt nederen for jer, at vi ikke fik det der... Det skal lige siges, at jeg egentlig er vanvittigt irriteret over, at vi ikke fik lavet det der med dart, hvor Morten han skulle ramme ved siden af min hånd. Det havde givet sådan en vanvittig sus, men man kan sige, at det er lidt jeres egen skyld. Altså, I kan lade være med at stemme, at vi ikke skal gøre det i første omgang. Det er jo ikke min fejl. Godmorgen, det er dag 2. Det ved I ikke, men det er det faktisk. Morten står der og spiller lækker. Det er dag 2. I går, det blev lidt ikke mislykket, men altså, vi fik travlt, og jeg skulle til træning, og så blev det ikke lige sådan noget. Men vi kører på dag 2 nu, og vi er lige vågnet. Så Morten, han har været så sindssygt lækker at lave. 2 gange æg og bacon. Det der, det skulle egentlig være til mig. Det skulle være til Morten. Men jeg har spurgt på min snap, om jeg skal nøjes med et stykke sølle rugbrød. Jeg håber godt nok, min snap har været sød. Den er lige røget op. Så vi skulle tilbage igen, skal jeg.
Så jeg giver den lige 10 minutters tid, og så må vi se, hvad folk har stemt. Ej, jeg håber virkelig ikke, at jeg skal spise rugbrød, fordi jeg er ved at dø af sult, og jeg har ondt i maven, og jeg har ondt i skallen. Jeg vil gerne have noget ordentligt mad. Jeg ved ikke, hvad folk har stemt endnu, men det næste dilemma er, om jeg skal sidde ned sammen med Morten, eller om jeg skal stå op og spise. Nu ved jeg ikke, om det bliver det der, eller om det bliver rugbrød. Det finder vi ud af, men skal jeg stå op, eller skal jeg sidde ned? Det bliver det næste dilemma. Hey, jeg ved ikke, hvad jeg har stemt endnu, men vi kan så godt tage det med. Skal jeg stå op? Eller må jeg godt sidde ned og spise? Hvis det bliver det der, jeg ved ikke, hvad jeg har stemt endnu. Det kan også være, det bliver rugbrød. Ja. Skal jeg stå op og spise, eller skal jeg sidde ned? Ja, nu gider jeg altså ikke vente mere. Morning. Så vi skal tilbage igen. Hey. Dag 2 nu. Du siger ikke og bækker? Fuck, hvor lækkert, man! Det er sådan et kedeligt stykke rugbrød. Hej. Hey, jeg ved ikke, hvad jeg har stemt nu, men vi kan sgu godt tage den ned. Hvad fanden? Jeg skal stå op. Fuck, man! Jeg gider ikke stå op. Men fint nok, I har været søde. I var søde med, at jeg må spise æg og bækker. Det er irriterende. Jeg er træt. Fint nok. Væk med den. Jeg vil bare have til lakken højere. Ja, okay. Du er klog. Mm. Jeg skulle lige sætte mig ned, fordi jeg er færdig med at spise. Jeg fik at vide, at jeg skulle stå op og spise. Jeg tænkte, hvad er det for noget, altså? Nu skal vi finde ud af, hvem skal gå over med opvask. Skal det Morten? Eller skal det være mig? Det skal ikke være mig. Der lød jeg ligesom Brise. Skal det være Morten? Eller skal det være mig? Hej. Ja. Hey, jeg fik lov til at spise æg og bacon. Lækkert. Men hvem skal gå over med opvasken? Mig? Eller Mortis? Hvad fanden? Det bliver stort uafgjort, så vi giver den lige lidt ekstra tid. Ja. Hey, jeg fik lov til at spise æg og bacon. Nej, hvad fanden? Gå over med opvasken. Hvorfor skal jeg det? Er det mig? Jeg gider ikke se det der. Jeg skal gå over med det. Det er også mit hus, jeg har lavet maden. Det er sådan her. Nå. Det giver god mening. Okay, det må jeg også gøre. Alright, okay. Næste dilemma er, om jeg skal løbe ned og hente en pakke, eller om jeg skal blive her. Jeg har lige fået at vide, at der er kommet en pakke. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er, men jeg tænker, at folk gerne vil se mig hente pakken. Fordi det er YouTube, man kan godt lide unboxing. Så... Ja, det regner med folk stemmer. Au! Fuck! Jeg har lige fået at vide, at der er en pakke klar til afhentning. Skal jeg gå ned og hente den pakke, eller skal jeg blive her? Pakke klar til afhentning. Skal jeg... Jeg fik hentet pakken af, som I kan se, og jeg kom hjem til mig selv. Men det næste, og måske sidste, dilemma er, om vi skal se, hvad der er i pakken, eller om det er lige meget. Så jeg venter lige på, at I får stemt. Jeg har fået hentet pakken, og jeg kom hjem til mig selv. Kan vi se, hvad der er i pakken, eller tænker I det lige meget? Jeg har fået hentet pakken, og jeg er kommet hjem til mig selv. Kan vi se, hvad der er i pakken, eller...? Ja, som jeg lidt havde forventet, så vil I gerne se, hvad der er i pakken. Så jeg tænker, at vi skal lave vores første unboxing med den her kanal, skal vi? Tror jeg. Jeg ligger det. Det tror jeg, det bliver. Første unboxing på kanalen. Ja! Saks skal der til, tror jeg. Saks. Skal vi sakse? Lad os gå i gang, man! Skarpe se, jeg kan se derovre fra, så er det fra Junkyard. Så jeg skal lige huske at sige, at det er betalt. Det er ikke betalt, men det er sponsoreret af Junkyard. Så det er meget vigtigt at sige nu til dag, så åbenbart, fordi folk de vil have, at man skal sige det. Lad os gå i gang, man! Der er en rabatkode til jer på 15% til Junkyard ved køb over 500 kroner. Men nu kan I jo lige se, om det er noget, I har lyst til, og om det er noget, jeg har lyst til. Altså. Jeg fik hul på beastet, og den første ting, jeg har fået, det er et par sko. Et par fuldkommen basic, sorte Adidas Superstar sko. Helt sorte, fordi jeg har et helt hvidt par, som I måske ved, et helt hvidt Nike par. Så nu tænker jeg, nu skulle jeg have et helt sort par, så kan jeg lige lege lidt yin og yang. Du ved, en farve på hver fod. Sort og hvid er en farve. Skriv lige i kommentaren, om sort og hvid er en farve. Hvad jeg i hvert fald ved er en farve, det er den helt nye kollektion fra Fila og Junkyard. De har lavet en super fed kollektion, som jeg var meget spændt på at se. Nu købte jeg sgu ind i rød, fordi jeg tænker, rød det bliver det nye sort. Sommeren 2018 byder på meget rød, tror jeg. Det ved jeg ikke, jeg kender ikke 2018 sommeren endnu. Der står et eller andet luksus, noget af ærmet på den. Ej, den er faktisk meget fed. Rigtig cool, synes jeg. Det er ikke bare noget, jeg skal sige. Hvis det er noget lortetøj, så siger jeg, hvis det er noget lortetøj. Nu er jeg blevet sponsoreret af Junkyard siden december sidste år. Jeg har kun modtaget luksustøj. Så det skal I vide. Dem her er jeg meget spændt på, fordi jeg har et par af de her Nike jeans. Der har jeg et par. Man til bare sort. Nu tænker jeg, skulle have rød, fordi som sagt, rød bliver det nye sort her i sommeren. Lækkert, man! Hvad er der mere? Igen er Junkyards egen produkt. Den er meget stor, kan jeg se. Den er lidt i
tvivl om, jeg kommer til at gå med. Den er faktisk meget fed. Jeg tror faktisk, den bliver rigtig fed med min hvide sko også. Den næste, det er sådan en limited edition Stussy t-shirt. Der står Stussy der, det lille logo, og så er der sådan en 8-ball her om bagpå. Ej, det er fedt nok. Den er faktisk, den er fire. Og så er der den her, også en limited edition, tror jeg, fra Marvel og Vans. De har lavet et samarbejde, og den her er jeg meget spændt på. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at gå med den, både fordi det er lidt varmt ud for nu, ikke? Og det her, det er en kæmpe hoodie. Men jeg synes simpelthen, at den er meget for fed. Kan du komme af? Sådan en stille og rolig hoodie der, hvor der er et Vans-mærke i midten. Den er sådan lidt retro, men det er sgu også meget fedt. Venom-mærke her om bagpå. Men sådan en stille og rolig hoodie. Endnu en gang en succesfuld oplevelse. Jeg er sindssygt glad på det her samarbejde med Junkyard. Jeg synes, de har noget super lækker tøj, også til piger. Og hvis du tænker, at du ikke kan passe noget af det her tøj, fordi du er en kid, der er også tøj til lidt mindre børn derinde. Og jeg er glad for, at jeg kan skaffe en rabatkode til jer. Vi køber over 500 kroner. I kan bruge det her link, der står lige ned under videoen. Så husk at subscribe, hvis I synes, det var grinere. Giv like, hvis I synes, det var grinere, og vi godt vil have en toer. Hop ind og følg min Instagram, så I kan være med næste gang, og hvor I kan se nogle billeder af det her tøj. Så må I have det super cool, til vi ses næste gang. Husk at sub, hvis I ikke har subscribe endnu. Hvad laver du? Det har du også.